Yeah, exactly. Not everybody want to look at your nuts. Velbekomme. Og man skal næsten bukke sådan noget her. Hej. Flæskesteg sandwich, er det noget, I har? Jeg har ribben. Den er lavet for tyren, hvis der er. Jeg tager en ribben, og har du noget, som man lige kan få en appetizer af bøf sandwichen, ser stor ud af den, ikke? Jo, altså 200 gram hakkebøf i, så den er lidt tøj. Har du en anden burger, der er lidt mindre? Jeg har en børneburger, hvis der er. Hvor det er? Hvor bøffen ikke er særlig stor. Jeg nupper en pølle med brød, tror jeg, og så en ribben. Og en restapøs? Ja, tak. Ja. Med hele multichausen. Yes. Ja, det er pøs. Men jeg nupper også en cola. Ja. Ja, det er 123. Yes, på beløbet. Vil du bare have noget til brød med det samme? Ja, det tænker jeg sætter mig herude og spiser lidt. Ja. Kan du smide nogle bløde løg eller noget på? Til pølserne? Ja. Ja. Fedt. Og bliver kælet for den i dag. Og lige der nummer. Fedt. Tak for det. Noget bestik. Men pølsebrødet kommer lige om lidt så. Skal jeg bare blive stående her? Ja, det kan du godt. Så står jeg her og blomster. Hej. Jeg skal have en ribburger. En ribben sej. Ja. Og stor kakao med. Ja, sej. Jeg skal have en stor bacon cheese eller chokolade. Du får den her, så du tager pladsen med os. Hvad mener du, når du siger En cheese. En En bacon cheeseburger. Ja. Det er altid godt at spørge en bare løve, ikke? Eller selv. Jeg kom bare en ekstra cheese og en ekstra bacon med. Vi kan bare rende med pladsen. Så skal jeg have Det går ud af dem. Ja, men det er rigtigt. Det er rigtigt. en kakao med. Er du færdig? Det gør ikke noget, man opfører sig over. Nej, man kommer så langt med det, det er rigtigt. Tak skal du have. Det kommer man i hvert fald ikke med. Ja, men jeg er enig. Jeg er enig. Hvad er du ved at fotografere? Jamen, jeg lever af at livestream faktisk. Så jeg lever af at rejse rundt. Nu er jeg så lige hjemme. Så det er rart også at komme i gang med den. Tak skal du have. Jeg er blevet til 33 lande. Jeg har været rejst rundt i de sidste 2 år. Så... Har du været ude at følge på Vejle Fjord, jo? Ja, det er lige før. Jeg har set det der sidst til verdens ender. Ja? Dem, der vandt den her, de to kældene skulle fandme ikke have vundet. Det skulle fægte. Jamen, det skulle drenge, og det er da fordi, at de måtte ikke leve. Nå. Jeg har ikke fulgt med. Jeg har været fuldstændig optaget af at være på farten. Så jeg... Jamen, det var de jo så også. Jeg ved ikke, hvor mange 1000 kilometer det var de to. Ja, det er rigtigt. Ja, det er dem, hvor de skal leve ude i ingenting, ikke? Nej, det skulle de faktisk ikke. Jeg aner ikke en skid. De rejste igennem Vietnam og Japan og Kina og Singapore. Så har lige til dig. Fedt. Jeg tror, det var Bali, de endte på. Så kom de der også rundt, hva'? Jamen, så tunge, jeg har været på valg. Ja. Jamen, så fortsat god streaming. Jo, tak skal du have. Og god lyst, og god fredag, og god weekend, og alt det der. Vi tager på ferie til Østrig i morgen. Ved du hvad? Der er også pisseflot. Vi skal i Kisberg, vi tager med bus dernede. Vi har været der før. Okay. Vi skal med bus dernede. Så skal vi overnatte i Halle. Okay, sådan. Og kører derfra til Kisberg, så lige stemme på vejen tilbage. Ja, ja. Op og se på Kloppen og Lille Kejser. Ja, ja. Det er da bare at komme afsted. Krystalgrotter, og vi skal ned og Lige får fart på. Jeg håber, du har løbeskoene på, så. Jeg løber fandme en dag. Jeg løber ikke engang væk. Han er som en skildpadde.